aerodynamik. Forbi kør den gode stil. Alle skal have ministerbil, og Irak får krydser missil. Haha! Vi vil give mindre kraft. Vi har mest politik og den bedste kosmetik. Vi vil give mere af alt. Det lover vi i hvert tilfælde. Bare I betaler selv. Nå, så tør du godt nu, Anders, hvor der ikke er publikum på. Sagde du publikum? Hvor er de henne? Vi vil give mere. Vi vil give mere. Læg den skat for hver en pris. Vi vil give mere. Vi er det sociale paradis. Vi vil give mere. Hos os vil vi stoppe mobberi. Det bliver en glad for ham, Per Stig. Håndsbollet brilleæbe. Hun vil slå borgens kæmpe. Hun er en Gucci-parodi. En bagnæsse wannabe. Han er Danmarks mini-Bush. Giver hospitaler som Peru. Vil ikke stemme om EU. Hun er færdig lige om lidt, når hun går ned med Henrik Sass. Som et fyr mærket gas. Det var en vittighed. Han er bare Bias bitch. Kærester på den højre fløj. De går i samme undertøj. Er den ikke ved at være kørt, den med dameundertøj, hva'? Måske, men du ser stadig fjollet ud. Du kan ikke bevise en skid. Vi vil give mere. Mere end en psykoliberalist. Vi vil give mere. Hvad med dig selv, din pampari? Vi vil give mere. Vi vil give folket mere fri. Vi er det fede regeringsparti. Jeg kan slå Anders Fogh. Ja, måske hvis vi spiller domino, Helle. Så mange brikker har du slet ikke. Nå, men jeg har i hvert fald mere politik, end du har. Sluder jeg, der er allermest politik. I omvendt land. Jeg har en mappe derhjemme, der er helt proppet med politik. Ja, det er muligt. Men det er ikke så meget, som der er nede i min Gucci-taske, som er ægte. Hov.